alle sammen, og velkommen til den her video. Vi er nu ankommet til Centralafrika, og har været her et par dage nu. Og i dag der vil vi gerne lige tage med rundt i sådan en normal dag for os her på centret. Her om morgenen, hver morgen, der mødes vi henne i Perjotten herovre, som ikke har noget at tage for endnu. Og så samles vi lige alle medarbejderne og lige siger godmorgen til hinanden og god dag og sådan noget. Så Perjotten den er lige herovre, den kan I lige se. I gang med at fælde træer, og vi er egentlig med for at hjælpe Daniel med at forstå og bruge hans nye motorsave. Så vi er med til at vise hvilke træer, og så lige hvor han skal skære, hvordan og sådan. Går her langs hegn, så er der en stil ude på den anden side, hvor der går en masse folk, som lige snakker lidt fransk til en. Så er klokken blevet 9, og nu skal vi have boller. Rigtig danske boller, som vores gode kok Samuel han står og laver. Så hvis du spørger mig, så er det her dagens højdepunkt. Så er vi simpelthen blevet færdige med at spise, og jeg er lige på vej ovenpå, fordi jeg lige skal hente mit pas, fordi at vi skal ud og se FN-campen her i området, mig og Magnus og de andre. Så der skal vi lige have vores pas med for at kunne komme ind, så de kan se, at vi... Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal bruge til. De skal bare se, hvem vi er, tror jeg. Så er vi kommet tilbage fra vores lille tur. Vi var jo ude og se den her store FN-base her. Vi var både ved peruvianerne, og vi var ved... hvad fanden er de andre hedder? Bangladeserne, ja, lige præcis. Og ved Bangladeserne fik vi lækker mad og sådan noget, men det var desværre ikke til at filme derinde, fordi at her i landet, der tager de den her kamerapolitik meget, meget seriøst. Altså, hvis man gør det, så de tager kameraet, eller også så smider de der bare i fængsel. De er meget seriøse i det land her. Så det har vi ikke haft mulighed for. Til gengæld er vi tilbage på centret nu. Vi har fået lidt mad, vi har spillet lidt fodbold, det er derfor, vi er lidt smidige. Ja. Du skal... Ja, hvad hedder det? Nu er vi i gang med at bygge igen. Vi skal i gang med at strege op til den nye rutsjebane, som vi skal have lavet. Og det gør vi jo her på gulvet, så vi kan lægge brædderne og så skære efter dem. Så det er sådan set det, vi er i gang med lige nu. Ja, jeg tænker da bare, at I får det færdige resultat at se. Første side, og nu er det godt nok fyraften på i dag, så resten af trappen, den bliver lavet i morgen, så det bliver godt. Efter sådan en god dags arbejde, så tager vi lige et bad, inden vi spiser her, fordi det er simpelthen dejligt. Heldigvis har vi varmt bad, så det er simpelthen et dejligt varmt bad, vi tager her. Og så spiser vi noget aftensmad og noget aften. For at det ikke skal være løgn, så er vi begyndt at læse her i Centralafrika. Jeg tror, jeg siger lidt om kvaliteten på det internet, vi har. Så jeg er begyndt at læse en, der hedder Haver af vand, som handler om et jordskælv i Tyrkiet. Jeg læser om en kvindelig doktor, som lever i den her menneskelige verden. Rigtig spændende læsning. Det er sindssygt spændende, og vi nyder det faktisk, i stedet for at tage vores mobil frem og spille noget ligegyldigt uden internet alligevel. Så jeg tror ikke, jeg har læst en bog siden jeg gik ud af folkeskolen. Nej, jeg har måske lige læst en i gymnasiet, men... Jamen, det gør jeg ikke i gymnasiet. Nej.
Men vi vil egentlig bare i dag læse lidt bog og spise lidt aftensmad og slappe lidt af. Og så ses vi der bare i morgen tidlig. Så skal vi gå nok på sove nu. Nu er klokken 9, og vi skal jo tidligere op i morgen og arbejde igen. Godmorgen. Nu er vi kommet tilbage i værkstedet i dag, hvor arbejdsdagen skal foregå. Hjalte han er i gang med at tegne op her til vores andet hakkebræt, hvis jeg kan snakke dansk. Så trappen den er i fuld gang, og jeg tænker egentlig, at vi har den færdig her snart. Håber jeg på. Så er vi blevet færdige med første step her, hvor vi har fået lavet trappen her. Nu skal vi have lavet de stænger, som kommer til at bære den. Så derfor så skal vi lige have lavet et udhak i den sidste bræt heroppe, og i den der ligger hernede, som ikke er skruet ud. Så nu er det projekt Stolper. Trappe her. Og nu mangler vi en rutsjebane på, og så får den drejet ned. Vi snakkede lige om, at vi lige skal have en lak på os, så det kan holde lidt længere. Vores trappe til rutsjebanen, den er faktisk blevet færdig. Den står lidt derovre. Jeg har dog ikke lige fået den sat i jorden endnu, og det skyldes, at vi bliver nødt til at udvide børnehaven for at få plads til den. Det hegn her, det er vi ved at flytte ud, sådan at der er plads til den nye rutsjebane. Så vi skal grave i dag. Vi skal knokle. Klokken. Knokler hver dag. Jeg siger knokle. Ja, vi knokler hele tiden. Ja, det skal man gøre. Ellers bliver man ikke stor stærk. Så vi skal bare grave nu. Nu må vi lige halvleje, fordi nu er vi simpelthen færdige med at rykke hegnet, og vi har gravet huller til rutsjebanen, som vi lige skal sætte i værter og lod for, vi skal til at støbe nu her, så børnene får en ny rutsjebane på mandag. Så kom vi i mål med vores rutsjebane-projekt, og hvis vi lige kigger hen, så kan vi se, at vi har fået smidt noget cement ned til benene, så den står godt fast de næste mange år. Så er vores rutsjebane-projekt blevet færdigt. Som I kan se, den står lige her. Og jeg tænker, at det næsten Hjalte, han lige skal prøve den en gang her. Fik vi støbt, og i dag har vi fået den malet færdig. I kan se, at vi har valgt de hvide farver her, så at børnene de ikke skal brænde sig på den. Fordi der bliver simpelthen så varmt her i den afrikanske sol. Som I kunne se, så har vi jo fået gjort vores rutsjebane færdig. Og så tænkte vi egentlig også, at vi ville til at få den her video af. Den er egentlig straks over nogle dage, men det var fordi, vi gerne ville færdiggøre til et lille projekt her. Så vi håber, at I synes, den blev fin. Det var lidt en skam, den skulle males, men sådan er det jo, når der er lidt vildt vejr hernede, så skal det også være lidt vejrbestemt. Ja. Så vi vil egentlig bare sige tak, fordi I har set med. Husk at like, subscribe og abonnere. Så ses vi bare næste gang.